opmærksomhed, Kjartan? Altså, det har været... Jeg tror ikke rigtig, vi havde regnet med, at det ville være så sindssygt. Altså, vi var sådan... Okay, det kunne være sjovt lige at lægge det ud, og så se, hvor vildt det kunne gå. Men at vi sidder her, det er sådan et døgn efter, det er måske lidt. Og vi ser dit billede her blandt andet. Flot fyr til venstre der. Ja, ser godt brystparti. Yes. Hvordan opstod den her idé, Kjartan? Hvordan kom I på det? Der var nogle lærere, som kom med et oplæg, og så kom med en idé. Og så var vi bare en masse elever, der greb det og tænkte, det kunne være fedt, og vi vil gerne tage billeder, og vi vil gerne blive taget billeder af, og vi vil gerne redigere, og så har vi ligesom kørt den videre. At lærerne kom med brugsanvisning, og så har vi selv bygget skibet og sat det i søen. Sådan der. Lykke, du sidder med et stolt smil på. Hvordan har du det med, at Kjartan og Clara og nogle af de andre elever på Eksminde har taget ideen op på den her måde? Jamen, det er jo fantastisk dejligt at have nogle elever, som man skal bare lige lægge nogle enkelte små idéer ud, og så griber de det, som Kjartan siger, og så kører de den bare videre selv. Og vi har jo sådan set bare kunne læne os tilbage og nyde, at de har lavet de her billeder, og så har vi ligesom lagt navn til og lagt dem ud på vores Facebook-side, for ligesom at sige, at det her det er en del af det, vi står for som skole. Clara, hvordan foregik det sådan rent praktisk, da I skulle føre ideen ud i livet? Altså, det gik meget hurtigt. Jeg tror, at det tog en time, og så havde vi taget billederne. Men det var meget med, der var nogen, der gik ned i foto og sagde, nu stiller vi op og stiller kameraet frem, og så kan I komme ned, hvis I har lyst til det. Og så derefter var der en pige, som har siddet og redigeret dem alle sammen over weekenden, og så havde vi dem klar til mandag. Sådan. Hvorfor synes du, at der er brug for det her indspark i ligestillingsdebatten? Jeg synes, der er brug for det, fordi jeg synes, vi oplever sådan en stigende grad, at der er et kæmpe stort pres omkring unge kvinder og omkring deres forhold til deres bryster, og hvor meget man kan vise, og hvor meget man ikke kan vise. Altså, der var mange, som havde det det var svært at stille sig op her, fordi at på grund af det her pres omkring at vise sin krop. Ja. Så der er jo et eller andet om det der med netop, at jeg tænker, det var lidt svært for pigerne, ikke? At sige ja til de her billeder end for drengene, ikke? Ja, det var det jo helt klart, fordi vi skulle vise noget, vi ikke er vant til på den måde, at vise til offentligheden. Ja. Ja. Kjartan, er du enig med det Clara siger, at der er brug for sådan det her indspark i ligestillingsdebatten? Altså, er det for kunstigt og for hysterisk, den måde, vi kigger på kvinders overkrop i forhold til mænds? Ja, det er absolut. Altså, det viser også bare, hvor populært det her er blevet inden for så kort tid. Viser, at det er noget, der har brug for i samfundet. Og altså, ellers havde vi ikke fået den opmærksomhed, så havde det bare været sådan, og det er bare nogle idioter, der synes et eller andet mærkeligt. Ja. Altså, så det viser, at der er noget, der er brug for, fordi at det er jo bare et stykke hud med noget mere sensitivt hud, mod et stykke hud med lidt fedt og med noget sensitivt hud. Sådan kan man også stille op. Men et eller andet sted er der jo lidt forskel også, Clara, fordi altså, netop som du siger, altså, pigerne havde jo nok lidt sværere ved det, så er der ikke lidt forskel på at bare lige tage overtøjet af som pige, eller tøjet af overkroppen som pige, end som mand? Jo, det tror jeg, det er der helt klart, men det tror jeg også er noget, vi har fået indlært, siden vi var helt små, at det var noget, altså vi ser konstant bryster i medierne blive brugt til at sælge ting, og blive brugt på en meget seksualiseret måde, hvor man egentlig kan sige, at bryster er jo ikke så meget mere specifikt for kvinder, end adamsæbler er for mænd, men alligevel skal vi tildække vores bryster. Så på den måde, det er simpelthen det, vi skal arbejde lidt bedre til at arbejde med. Facebook er jo ikke helt så gode til at arbejde med det endnu. De bad jeg jo om at fjerne de her billeder, og vi har så bedt dem forklare, hvorfor at de skulle det, og vi har fået følgende svar fra dem, som jeg lige vil læse op for jer her. Det fremgår tydeligt af vores retningslinjer, hvordan vores syn på nøgenhed er, og hvilke typer billeder, der vil blive fjernet, hvis de bliver rapporteret til os. Vi har restriktionerne, fordi nogle af vores brugere kan blive stødt af nøgenhed. Det drejer sig især om mennesker, der kan blive stødt på grund af deres kulturelle baggrund eller alder. Lønge, hvad tænker du om den forklaring fra Facebook? Jamen, det er jo... Det kommer ikke bag på mig. Det er jo lige præcis det, vi faktisk netop laver en kommentar til. At vi vidste godt, at de ville blive nødt til at reagere på en eller anden måde. Men vi tænkte, at vi ville stadig lave det her kunstneriske projekt for at sætte fokus på det, og vi brugte så Facebook som platform. Og så lavede vi det twist, at vi netop byttede rundt på overkroppene, for netop at stille spørgsmålstegn ved det her. Kan I acceptere pigebryster på drengekroppe og omvendt? Det kunne de ikke. De sagde så bare, det er nøgenhed, det skal væk. Der går grænsen. Der går grænsen, okay. Ja. Inden Facebook nåede at fjerne de her billeder, der var der jo en hel del debat inde på siderne, som I også var aktive i. Hvordan var reaktionerne, Clara? Altså, jeg synes, størstedelen var positiv. Vi var
det var virkelig rart at få så meget positiv respons. Der var også nogle få, men altså helt klart hovedsageligt positive. Der var også nogen, som ligesom måske ikke var enige, men stadigvæk ligesom tog det til sig og startede en debat om det, hvor vi var en del, specielt piger fra skolen, som var inde og kommentere på det her, og sådan have en samtale om det. Carsten, hvordan har de reageret på efterskolen ellers derhjemme? Altså, det er jo ikke alle, der ligesom har været involveret i det her projekt. I er jo 110 elever, kan jeg forstå, på efterskolen. Men hvordan er stemningen på efterskolen omkring det her projekt? Den er helt vildt fed. Altså, der er sådan, det var ikke alle, der var med, men det er næsten alle, der har delt billederne og lagt det ud over det hele og spredt det så meget de kan. Og så til meddelelser efter mad, så får vi at vide, nu vil BT også snakke med os, og så jubler alle helt vildt. Altså, der er sådan kommet rigtig feststemning over det. Det er rigtig godt. Jeg synes også, I er rigtig seje, at det er et godt initiativ, og jeg synes, det er en rigtig god idé, I har ført ud i livet her. Tak fordi I kom, og jeg skal lige sige, at debatten den raser faktisk også videre inde på vores Facebook-side på God, for vi har jo selvfølgelig også delt de her billeder, så hvis du har lyst til at deltage, så kan du gøre det derinde på Gods Facebook-side. Jeg synes, det er noget latterligt noget, at pigers bryster skal censureres, når mænd ikke skal, når det i realiteten er det samme. Jeg synes, det er fint nok, at kvinders krop eller bryster bliver censureret, fordi at der er mange, der mener, at de sælger sig selv, hvis det er, at det ikke bliver censureret. Jeg synes i hvert fald ikke, at det er rigtigt at censurere kvinder på Facebook i forhold til deres billeder. Jeg synes, at mænd og kvinder har lige ansvar for, hvad de sætter på Facebook, og jeg synes, de skulle behandles lige. Lidt senere i programmet, der kan du møde nogle af Danmarks største musikstjerner, fordi fra den 16. juli, der rejser mange af dem nemlig rundt til Grøn Koncert i hele landet, og i dag, der fik vi dem til at afsløre